Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Lige nu er vi på vej fra Venice Beach. Vi skal videre til et sted, jeg ikke lige kan huske. Hvor skal vi hen? Jeg kan huske det. I don't know heller. Mm-hmm. Forældrene er ved at pakke bilen. Og mig og Julie, vi sidder her. Ja, I laver ikke en skid. Det gør vi sgu da! Jo, vi kan. Jeg har lige snakket med Felix, og han var helt oppe at køre over, at vi havde været i Round 2. To gange. Mor bare. Og vi savner Felix sygt meget nu, det er lidt irriterende. Ja, men han er også pisse irriterende. Ja, ja, han er. Han er jeg elsker Felix. Han er virkelig, han er simpelthen... Har I husket det hele, spørg far? Ja! Vi har da taget alt sammen. Hvor er det min kaktus, jeg har? Nå, men nu skal vi videre. Hvor skal vi hen? Universal City. Hvad er det? Det er sådan en filmby. Skulle vi ikke? Hvor skal vi bo i nat? Inde i Hollywood. Han går godt nok mærkeligt ham deroppe. Ej, er det jo godt nok... Er det? Ej, er det, fint, det går nok langt. Eller? Ej, lad være med at grine. Jeg griner overhovedet ikke. Det er synd, virkelig synd for ham. Det er virkelig synd. Okay, det var sådan en, der gik og halvt. Der er helt så mange sjøle mennesker. Der er bare mange hjemløse her. Jeg bliver mega ked af den, ser man ind. Ja. Ej, jeg bliver ikke ked af det. Jeg bliver bare, ja, man bliver bare trist sådan. Men nu skal vi videre i hvert fald. Lige nu der, vi er lige stoppet på en kirkegård, som vi kørte forbi fra motorvejen, som vi blev nødt til at tage ind og se. Prøv at se det her. Det er jo fuldstændig syret, hvor mange der er. Det fortsætter bare hele vejen. Det er veteran-gravsteder, hvad vi kan se sådan fra folk, der har været med i krigen. Det er virkelig syret, og det er marmor, alle de her sten. Har I set det? Alice, det er jo marmor. Altså, stenene er marmor. Det er meget syret. Det, der sker, det der er her, hvis du kigger her, så er manden her. Nå, ja, konen er bagpå. På hver side. Ah, okay. Så det fungerer sådan, at her der er manden fra familien, og konen er bagpå. Syret. Det er meget vildt, faktisk. Helt vildt, helt vildt overvældende. Sådan. Det er også super pænt, faktisk. Meget, meget pænt, men også sådan ret sørgeligt, synes jeg. Men det er virkelig, virkelig pænt. Fordi det er sådan helt ens, og... Ja, det er bare meget pænt. Der er meget sådan fredsfyldt her. Er det ikke det, man siger? Der er meget sådan... Meget, meget sjov oplevelse. Eller speciel oplevelse. Det, der sker lige nu, det er, at vi er kørt ud til... det, som hedder Universal City and Studios. Og det her, det er åbenbart også Universal, som vi var i. I Orlando. Det er sådan samme koncept. Men det har vi jo været i, og det var ikke det... Altså, så vi ved faktisk ikke helt, hvad det er, vi skal. Vi har bare lige betalt $30 for at parkere. Ja. Yeah. Voldsomt. Det er 200 kroner. Shit, mand. Men er det et shopping center? Det var der i hvert fald også, da jeg forstår det ikke. Det finder vi nok ud af lige om lidt. Så nu er vi kommet herind. Og det ligner Universal ret meget. Hvad siger vi, Julie? Der er varmt i dag, eller der er sådan varmere. Jamen, jeg fryser faktisk også. Det er derfor, jeg troede lidt, jeg sagde det. Det er et shoppingcenter. Okay. Ja. Shoppingcenter. Fedt. Jeg har lige mega syret mødt de her søde piger her i på den anden side af jordkloden. Hvad sker der? Og hvad hedder du? Emilie. Emilie og Clara. De bor normalt i Panama? Ja, Panama. Panama, okay. Som ligger i Mellemamerika, tæt på Costa Rica. Så det er mega syret. Mega sygt at møde hinanden, de ser mine videoer, det er mega sejt. Så tak for det, Pia, det var mega hyggeligt, at I kom. Så er det det, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg skal have mac and cheese. Hvad skal du have? Macaroni. Maja? Maja, det er. Ja? Jeg skal dele en nachos. Har jeg noget, I selv har? Ja. Nej, har jeg. Hvorhenne? Nej, det har du ikke. Jeg skal have nyt batteri på igen, det lys at se. Ja. Burt, altså. Er det irriterende? Wow, jeg har fået mange kommentarer på min seneste video med, at jeg er irriterende, fordi jeg gør sådan her. Jamen, er det det? Er du sikker på, det er det? Ja, fordi folk har skrevet sådan, okay, nu kommer vores noget. Yeah. Oh, yeah, that was... Thank you so much. Yeah.
Thank you. Nå, men folk går helt amok. Jamen det er det, fordi folk har skrevet klopslet på, når jeg gør det. Og det er det her, jeg gør nogle gange. Det er seriøst. Det er ikke med vilje. Jeg tror ikke, jeg har gjort den her vlog. Jeg gør det seriøst ikke med vilje. Det er jo super lækkert, at det er sådan der med. At du snotter næs? Yeah. Ja. Men det er jeg da ked af. Jeg synes bare, det er meget sjovt. Stop, familie. Jeg synes bare, det er utroligt, at det er det, folk går op i. Jule, stop! Hvorfor er I så irriterende? Ja, Jule, det larmer. Åh, det er umuligt at være sammen med den her familie. Jeg gider ikke at være med. Ja. Så er vi ankommet til hotellet, og vi bor på 3. etage. Det her, det er vores view ned. Og deroppe bagved er der nogle bakker, som vi ikke kan se. Men det er jo sådan, det er. Mig og mor, vi har fundet en Goodwill. Yes. På vejen, så vi skal lige Goodwill. De har meget sådan pastelfarver her. Det er meget sjovt. Det er sådan 80'er. Der er super godt vejr i dag, mand. Se, jeg har ikke nogen jakke på. Yes. Så nu skal vi lige ned. Den ligger sådan 300 meter ned ad gaden eller et eller andet. Og senere så skal vi faktisk ud og se basketball. Det ved jeg faktisk lidt ikke, om jeg har sagt. Vi skal ud og se LA Lakers. Og jeg hører fra Niels og Felix, at det er mega snyd. Jeg er lidt ligeglad faktisk. Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg ved ikke, hvad basketball går ud på. Og jeg ved faktisk ikke, hvordan man vinder. Vi kender ikke reglerne. Det er lidt ligesom håndbold, tror jeg. Ej, det er det altså ikke. Det er altså sådan. Ej, noget, men det er sådan et net op også. Jo, men det er sådan noget med, at de tæller mere end en af gangen, når de det scorer. Det kommer ikke an på, hvor de scorer fra. Ej, jeg ved det ikke. Måske hvis vi lige google reglerne i basketball. Også så det kommer til at klappe, at de er forkert. Altså. Ja. Men de har orange, og, eller de har gule og lilla trøjer på. Ja, så kan du også få en t-shirt. Nej, det skal jeg ikke, fordi jeg ved ikke engang, hvem det er. Ja, det kan jeg godt for. Selvfølgelig kunne du finde på det. Ja. Nå, men vi bor på den her vej her, som ser sådan her ud. Og det ligger deromme. Et eller andet sted. Beverly Boulevard, ja. Det er en brandbil, se venner, det er en brandbil. Ej, en brandbil. Ja, der sad, den var stor. Der er også en. De er mega syge, de der brandbiler, de er sygt pæne, synes jeg. Men nu skal vi hen i Goodwill. Vi fandt lidt i Goodwill, men sådan ikke noget specielt. Nu er vi vej ud til den her basketballkamp. Klokken den er 5:30. Kampen starter klokken... Ej, klokken 5:45. Den starter klokken 7 kampen. Og det syge er, at vi har ingen anelse om, hvordan basketball foregår, og vi kender ikke reglerne og sådan noget. Men forældrene synes, at det var en super god idé. Det er også meget sjovt. Jeg glæder mig lidt til at se det. Og så er det, hvor Michael Jackson han blev bisat fra, eller havde den måde fra. Det er sjovt. Der var Michael Jackson havde memorial fra. Ja, hvor hans mindehøjtidlig, den var fra Staples Center. Nå, sygt. Nå, det er så der. Og så skal vi, jamen det bliver bare, jeg tror bare det bliver lidt sjovt. Vi ved ikke hvor lang tid det tager heller, eller noget som helst, så det er lidt specielt. Men vi kører allerede nu, fordi at vi ved ikke med trafikken og sådan noget. Så, men jeg tror det bliver fint. Så er vi på vej ind og se kampen. Og hold op, en trafikmand på vej herind. Jeg tror vi har brugt en time på at komme herind. Ja, der var 6 meter. Og der var 6 meter. Det er fuldstændig syret. Og den trafik herinde omkring, den er helt vanvittig, mand. Og Julie, hun tror selv, at hun var en god basketballspiller, eller hvad, Julie? Hvorfor tror du det? Fordi jeg er høj. Fordi du er høj? Okay. Ja, vi har lige givet $30 for at parkere, det er 210 kroner. Det gav vi også tidligere. Så i dag, der har vi brugt, for at komme i shopping center, så i dag, der har vi brugt 420 kroner på parkering. Det er jo fuldstændig sygt. To steder. Det er jo fuldstændig sygt, mand. Wow. Ja. Fordi der står, hvor vi skal ind, mand. Det er nemlig mig, der har billetterne, mand. Here you go. Så nu skal vi finde ud af, hvordan vi kommer derind. Hey, jeg skal tisse af det der toilet. Venner, jeg skal tisse. Tisse. Bummelum. Så det herinde, vi skal til ishockeykamp og... Ej, ishockey? Nå, gud! Det er fordi, der er en statue derovre med en masse ishockeyspillere. Nå, okay. Ja, det er ikke sådan, det er. Nå, men det er så herinde. Og det bliver spændende. Ja, det gør der godt nok. Og alle har bare sådan orange, eller gul og lilla tøj på. Hvor far? Nå der. Far, han skulle lige tage et billede, selvfølgelig skulle han det. En forældreting. Nå, men nu skal vi lige finde ud af, hvordan vi kommer ind med de her billetter og sådan noget. Vi skal ind den her vej. Og first impression.
Wow, vi er højt oppe. Wow, vi er højt oppe. Hold da op, mand. Række 12, roll trails. Right, you're gonna go all the way up. It's gonna be the last row in the back. Yeah, we skal helt up the top. C4 is gonna be right up there. Straight thank up. Thank you. Vi skal så den her vej og helt op i toppen. Nå ja, prøv lige at se, hvor meget af det her, der er bag mig. Equality. Er det, får man så sådan en her? T-shirt. Ej, den er fra Nike, venner. Tre. Wow, vi sidder langt oppe, man. Nu er spillerne kommet på banen, og de starter om et minut. Der er også lige kommet tidligt, og jeg ser dem, jeg kan zoome ind. Vi skal synge nationalsang, okay, shit. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight left gleaming and the rocket mere. Nu skrider de. Det fik også lige et point. Farvel, tænker de. Nu gider de ikke mere. Og de tabte. Øv. De tabte. Live. Nu her venner, vi er lige kommet ind ad døren, og mor og far, de sidder lige nede på en restaurant, vi har lige hernede. Og spiser aftensmad, klokken den er sådan 11, og mig og Jule, vi kan altså godt vente til morgen. Vi er så trætte, at vi skal i seng nu.
Vi skal ret tidligt op, fordi vi skal ud og besøge mors veninde i morgen. Sådan ret tidligt, så vi skal i seng nu. Jeg skal have redigeret vloggen også, så den kan komme ud klokken 7 i morgen tidlig vores tid. Så det er sådan klokken 4 jeres tid-agtigt. Men Niels og dem er lige stået op, jeg tror lige mødt i skole. Nu her, og vi er på vej i seng, så det er meget sygt. Men tak fordi du har set med den her vlog, det er vildt vildt glad for, det var en sjov dag. Helt vildt mærkeligt, vildt og underlig og sjov dag, fordi jeg både har mødt fans fra Panama, og jeg har set en basketballkamp og sådan noget. Det har været sygt. Men tusind tak fordi I har set med, det er vi super super glade for. Jeg snakker også for dig, Julia, er du også glad? Ja, fint nok. Vi ses selvfølgelig snart, meget meget snart igen. Ja, det er det jeg skulle sige, ikke? Hej hej! Hej.